Hej alle sammen, velkommen til. I dag der står vi på en parkourbane sammen med Morten her. Og det er fordi, at FK Distribution de har en kampagne kørende, hvor de har lavet tre film, hvor Morten blandt andet er med i en af dem. Og de kan alle sammen ses hernede med link i beskrivelsen. Det vil så sige, at den her video den er blevet betalt og sponsoreret af FK Distribution. Og de har spurgt Christian og jeg, min storebror, om... Ja, de har udfordret os, hvem der er bedst til det her parkour. Og det skal Morten lære os lidt om i dag. Ja. Er du klar på det? Ja, fedt. Så kører vi. Inden at Morten han lærer os, hvordan man laver parkour, så er det vigtigt, at vi lige opvarmer lidt, for vi bliver varme i kroppen, så vi ikke smadrer os selv. Lige præcis. Så skal vi ikke bare begynde på det? Jo. Hvordan starter vi? Christian, så tog vi den ned fra op, ja. Så synes bare, vi hurtigt skal tage det igennem. Vi skal lige have fødderne, fødderne klar. Yes, ja. Er det godt for hælene, det her? Det er godt for anklerne. Okay. Så smadrer vi ikke dem i hvert fald. Jeg synes, at vi lige skal tage nogle hurtige steps. Ja. Det er sgu da halvhårdt allerede, synes jeg. Ja, men det er opfattende. Højre ben, venstre arm. Venstre ben, højre arm. Vi tager lejen i lettet, når vi gør det sådan der. Øj. Ja, og så når vi kommer hjem, så står vi bare. Skal jeg lige føle sig ad med dig? Yes. Så højre arm. Venstre ben. Kan jeg tage? Det var ret hårdt, ikke? Jeg synes jo faktisk, det var. Det virker lidt varmt. Ja. Så. Det er næsten ligesom morgengymnastik. Ja, ja, lige præcis. Føler du dig varm nu? Det synes jeg. Det synes jeg. Det synes jeg er klar. Skal vi gå i gang? Ja, mand. Lad os gøre det. Lad os gøre det. Bum. Det første ting, jeg skal træne til, det er det her, hvor man skal svinge sig fra pæl til pæl. Og jeg tænker lige, inden jeg begynder på det, så vil Morten lige vise jer, hvordan man rigtigt gør. Okay. Okay. Du kan altid hive. Vi hopper herfra, og så... Okay. Så har vi en... Ja, okay, så på, men du må godt svinge et par gange, hvis du hellere vil det. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Det gør sgu ikke så meget med mere om din fødder, de rammer sand eller grus. Okay, skide godt. Ja, ja. Du har masser, du har fået meget bedre ting på der. Var det bedre der? Ja, ja. Det gav sig her. Ja, det er næste. Det synes jeg, vi gør. Yes. Inden det går helt galt. Altså, det er primært, hvor du hopper frem. Og ja. Så... Man skal gribe fat med fødderne også, kan man ikke det? Jo, lige præcis. Du skal næsten hive dig ind af, ikke? Ja. Skal jeg prøve, eller hvad? Ja, kan i hvert fald fødderne. Ja, okay. Ja. Du skal bare... du skal i hvert fald... Du er godt ind til muren. Ja. Og prøv at holde fat der, hvor du lander, ikke? Ja. Bare hæng. Ja, okay. Ja, der hang du fast på muren. Ja, ja. Det var meget højere. Det var faktisk højere. Jo. Var det bedre? Du har bedre tilbage, det. Ja. Ja, altså man skal sådan gøre det sådan. Ja, og så klar det som samtidig. Er den ellers godkendt, den her, synes du? Ja, katten er i hvert fald. Fedt. Det der med at hoppe tilbage, det var lidt mere bare sådan plus. Ja. Det synes nu var, men det er lidt avanceret. Katten er godkendt. Knuckles. Helt sikkert. Helt sikkert. Nu har Morten trænet mig op i to ting. Hvad tænker du nu, Morten? Hvad skal vi nu gøre? Jeg tænker, vi er nået til muren nu. Nu har muren. Vi været igennem muren. Samme udfordring, som jeg gav til Christian. Ja. Nu skal vi se, om du kan klare den. Du skal i hvert fald prøve at komme derop. Okay. Uden at jeg giver dig en pelsesko eller noget. Ja, ja. Så jeg skal faktisk løbe op ad den. Ja, præcis. Okay, sygt. Ja. Det er der, du kan tage et skridt sådan her. Ja. Altså, du har lavet op, ikke? Altså, du så bruger for to skridt, så når du bare to. Okay, så bruger du det sidste skridt, der til lige at løbe op. Det er nok den nemmeste. Åh, okay. Oh, for fanden. Øj, du er tæt på, mand. Ja, så er det klar. Ja! Så er det op. Jeg kan ikke kigge mig selv op nu. Nej. Så er det op.
Albu. Ja. Anden albu. Hun kriger. Hvad så, Christian? Hvad sker der, mand? Helt sikkert, mand. Hold kæft. Sindssygt. Hvad sker der? Det kunne du godt. Hvad fanden er det for noget? Det var fandme noget pis, var Christian. Det var sgu da ikke så sjovt. Vil du prøve igen, eller hvad? Nej. Så gider jeg ikke have den anden arm ud, der gør. Fuck. Det er sgu meget fedt. Nu skal jeg bare ned igen, det er lidt nøjeren. Da, okay. Skal vi lige prøve en gang. Og vente om. Ja. Ja, det var rimelig væsentligt at kunne komme ned igen, kan man sige. Ja. Bare ned i kat. Som vi har lært tidligere. Og så giver du bare slip. Ja, ja. Sådan, mand. Du klarer det. Skal jeg ikke bare begynde til parkour, eller hvad? Jo. Nu er vi toptrænet og klar til at endelig at kunne komme ud på en lille bane, som Morten han har udvalgt. Og vi skal nu dyste i, hvem der er bedst til det her, og så vurderer Morten bagefter, hvem der klarer sig. Bedst, hva' Christian? Er du klar for det, eller hvad? Okay. Sådan gør man det. Så er vi nået til en afrunding på den her super fede dag. Vi har fået trænet, vi har fået lavet nogle udfordringer. Og nu skal vi have kåret en vinder, og det står du for, Morten. Ja. Det kommer her. Yes. Vinderen i dag har været meget anstændig, meget god. Ja, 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 ja. Jeg havde allerede på, at det er, sikkert, det er første gang, at du er bedre. Ja. Det er første gang, Frederik. Første gang, du er bedre. Morgen, hvor er du? Tusind tak, fordi I har set med i dag. Det har været super hyggeligt. Kan I hygge jer alle sammen derude? Hej hej.